Billeder her til aften fra Mærsks hovedsæde på Esplanaden i København. Dagen igennem er der kommet blomster, og folk har skrevet deres kondolencer. Mærsk McKinney Møller døde i morges klokken 5 efter få dages sygdom. Her ser vi billeder af skibsrederen fra for 4 dage siden, hvor han hilste på aktionærer og deltog i generalforsamlingen frisk til det sidste. Hvordan går det med helbredet? Det går godt, tak. Også familien mindes naturligvis den døde skibsreder. Min far fik et langt, indholdsrigt liv, fik mulighed for at sætte et markant præg på sin samtid. Mærsk McKinney Møller blev 98 år. Velkommen til en tv-avis præget af landets største erhvervsmands død. Mærsk McKinneys datter, Anne Ugla, som vi lige så, ser ud til at blive det nye overhoved i Mærsk-koncernen. Hun blev i dag konstitueret som formand for den fond, der står bag den verdensomspændende Mærsk-koncern. Mere om fremtiden lidt senere, for hele dagen har officielle, som almindelige danskere og udlændinge, sendt tanker til manden, som om nogen personificerede dansk erhvervsliv. Tak for din tid på Katrine Mærsk. Et sidste farvel i kondolencebogen til en gigant i dansk erhvervsliv. Klokken 5 i morges sov han stille ind, Mærsk McKinney Møller. På vegne af den samlede familie vil jeg udtrykke en dyb sorg over tabet af en elsket far, morfar og oldefar. Mærsk McKinney Møller var på benene til det sidste. Det går godt, tak. Så sent som i torsdag deltog han vanen tro i AP Møller Mærsks årlige generalforsamling. Møller var aktiv til det absolut sidste. Han var med til generalforsamlingen torsdags, det var han glad for. Han var med til middagen om aftenen, og det var lige hans ånd at have fuld fart på lige til det absolut sidste. Men blot en dag senere, i fredags, blev Mærsk McKinney Møller pludselig utilpas. Han blev indlagt på Rigshospitalet, og herfra gik det hurtigt mod enden. Min farfar og min far fylder jo en stor, stor del af det her foretagende. Nu gælder det om at fill the cup fremover os. Og det er en stor kop, der skal fyldes efter det 20. århundredes måske mest markante danske erhvervsmand. Med Mærsk McKinney Møllers død har Danmark mistet en af sine meget store skikkelser. For det er jo også et stykke Danmarks historie, vi siger farvel til. Mærsk McKinney Møller var en person af en helt særlig støbning, og så var han jo en erhvervsmand i verdensklasse. En verdensklasse, som man også har mærket på den anden side af Atlanterhavet. He epitomized the nature and the strength of the US-Danish relationship. So I, like many, will mourn his loss. Men også et dødsfald, der rører de mange helt almindelige mennesker, som har sejlet og haft AP Møller Mærsks filosofi inde på livet. Der bliver lært, hvad er det? Hvad handler det om? Rettidig omhu.